Og velkommen til den her video. I dag så skal vi have lavet en Q&A sammen med Claus Egert, som vil stille nogle spørgsmål til mig, fra, som I har stillet på Twitter. Yes, det første spørgsmål er fra xxxflipknife55xxx. Han spørger så, hvor mange teaser er det nu, du har lavet? Det er selvfølgelig 95 teaser, jeg har udgivet. Ja. Yes. De har også et spørgsmål fra Er der flere? Ja, der er fra Yes okay. gameplay-csgo/agario/btv I have 1k subs. Han spørger så, ja. Hvad er det, der står i TC43? Det er selvfølgelig, at man skal lære de kristne, at man tjener de fattige bedre ved at give til dem eller låne til dem, end at købe aflad. Og med det, så opfordrer jeg selvfølgelig til, at man skal give penge til de fattige, i stedet for bare give nogle penge til det der unødige afladsbrev. Det er jo noget pjat. Yes. Vi har også et spørgsmål fra KSI. Ja, jeg har... Nu skal du lige til at snakke lidt hurtigere, ikke? Okay, undskyld. Vi har et spørgsmål fra KSI. Jeg spørger, hvad er det, du lige har... Ja, hvem er du? Jeg har lige fundet din kanal. Jamen, det er mig, Martin Luther. Jeg har sat min 95 teser op på døren i Wittenberg Slotskirke den 31. oktober 1517. Og det var det, man nu kalder for reformationen, og det førte til voldsomme begivenheder i Europa. Mm-hmm. Jeg fik ham. Yes, prøv at se, Claus Egon. Ja. Vi har ikke flere spørgsmål. Nej, men prøv at se, Claus Egon. Jeg har dræbt. Hvor mange? Det står her. 8 mennesker har jeg dræbt, Claus. Nej! Prøv at se, Claus Egon. Nu skyder han bare. Mand! Så må I have det godt. Husk at tjekke min Twitter, og min Facebook, og min Instagram. Og selvfølgelig subscribe her nede i beskrivelsen. Alt finder du ind på martinluther95. Og så også shoutout til clausegon.dk.syd.